Sig noget. Der er sgu lige en rørefilm til jer igen ude på YouTube der. Så jeg puffer igen, og må jeg ikke lige få den chance der? Ej, shit, der kommer til at ryge en totalskab her. Vi er tilbage igen, små pigerdrenge. Jeg har kun 3% strop, så jeg ved ikke, hvor meget det bliver til den her gang. Men indtil I kan se os her, så nyder det indtil videre, ikke? Og vi har en kammerat med. Så... Ja, prøv lige at se derude, mand. Der står også en røger. En tændebræt der. Vi er i efteråret, og... Eller i foråret, og vi har det så pisse godt, og det er rigtig lunt, og vi er... Oliver har fået joint. 220 her. Og Oliver, drengen, der var inde og fået joint, han står og spiller lidt techno, og vi hygger os. Og jeg har fået en ny telefon, så vi kan sgu desværre ikke høre det mere, så vi er rigtig ked af det. Jeg har været nødt til at købe sådan en Ericsson Xperia XT mini lorte telefon. Køb den aldrig, nej, det er dumt, nej, det er noget hvert år. Daniel, hvad synes du om den her telefon? Hvad? Hvad synes du om den her telefon? En lort-telefon? Ja, ikke? Altså, vi optager ikke HD, men hvad synes du om det? Det får en nørn. Det er så satan af den anden. Vi vil så fint HD. Det er noget for sikkerne. Ja, altså, men vi gør det så godt vi kan for jer, mand. Og jeg er fucking skæv. Jeg har lige været i Jylland i 2 måneder. Og nu er jeg kommet hjem igen, og jeg har ikke råd i rigtig lang tid. Og du har fået 120 kasse. Og jeg har fået 120 kasse med. Så kører vi små mennesker, og vi kører god musik. Oliver, hvad synes du? Jeg synes nok ikke til at se. Oliver, han tænder sig små. Han er hardcore, mand. Og jeg har fået mit tøjnpisse igennem, man skal have. Nice, mand. Rockstar, baby. Hvad synes du om mig, Daniel? Pisser skæv. Du griner, mand. Ja, jeg griner lige blandt mine venner, når jeg skal op, for jeg får noget alt muligt til alt muligt. Hey, yes, baby. Og dem, ja, ja. Men du vil sgu ikke ringe til en BF. Skal vi ikke ringe til en lukket, så skal jeg ikke. Synes du ikke, Daniel? Jeg ringer til en BF, han skal komme og ryge ordentligt for mig, så jeg skal have sin datter med. Ej, men skal jeg ikke ind på en lukket tur? Jeg er jo psykopat. Ej, den lukker mig ikke engang hammer. Det tager det en gang, mand. Du er helt for. Den lukker mig ikke engang hammer. Jeg har spurgt dem, om de ikke vil have mig ind, så ej, det der procent til dig kan vi ikke gøre det. Så smidt de på gaden igen. Og nu sidder jeg her og pisser fucked up, ikke? Hallo? Der er ikke også. Ej, shit. Hvor fuck er min halskød? Men vi lever små venner, hej hej.